Så blev det endelig jul, jul igen. Hej hej, mit navn er Brian, du er lige landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Nej, det er der faktisk ikke, der er nok rigtig mange, der sidder. Nu skal vi se, om vi kan finde det. Der er nok rigtig mange, der sidder rundt om aftensbordet, og der er nok også nogen, der er ved at pakke gave. Vi har jo alle sammen forskellige traditioner. Jeg i år skal arbejde, for jeg har ikke min datter. Så jeg skal sådan set ud af døren nu. Klokken den er jo, som du lige har set, 16 et eller andet, og jeg er på vej ud af døren. Så jeg skal se at komme afsted, skal jeg, fordi jeg har en kunde, jeg skal samle op. Jep. Jeg stemmer også. På vej ud til min første kunde her, der kommer ud til bussen, og den er selvfølgelig kold. Og jeg tænker, det er dug, der er på ruden. Nej, det er frost, så det skal også lige ordne. Det er typisk at komme ud til sådan noget der. Det er så typisk et eller andet sted. Sådan der. Det var faktisk årets første kunde. Eller juleaftens første kunde. Og det var en betalende kunde, en kørestolsbruger. Og nu er jeg så mærkeligt nok på vej hjemad igen, fordi jeg har det her pause. For ellers så hænger det ikke ordentligt sammen, og så skal jeg jo gerne kunne lige nå at spise og noget. Men vi vidste simpelthen ikke, om der vil komme noget fra kl. 10 til kl. 17. Det er der ingen, der siger noget om eller fortæller noget om, så det ved man ikke noget om. Så her i går, der tænkte jeg, jeg tager lige op og afleverer min julegave til min datter, som jeg havde pakket ind. Mærkeligt nok. Så kommer jeg ikke op med en, men uanset hvad. På E45 på vejen derop, der sker noget af det her, jeg altid sidder og skælder ud over ude på E45. En person kommer ned af en tilkørselsrampe mod motorvejen. En kommer kørende ned, og de ender simpelthen med at næsten ligge dør om dør. Men det gør så, at den, der ligger på motorvejen i et spor, ender med at trække ud i det yderste spor. Og hvad gør det så? Jo, det gør det, at der kommer en blæsende med 180-190. Og han når ikke at stoppe. Og hvorfor gør man ikke det? Jamen, det gør man ikke, fordi man kommer med den hastighed. Det er en ting. En anden ting, det er så også, at... Masken, det må vi jo godt nu, når vi bare dig og mig. En anden ting, det er, at den her, der trækker ud i sporet, må faktisk ikke trække ud i det spor. Hvorfor må den ikke det? Fordi der er sammenflætningsregel længere hen. Så en af de køretøjer her kører enten for langsomt, eller kører for hurtigt, eller har ikke reguleret farten eller hastigheden, sådan så den her ulykke ikke sker. Og jeg ligger lige bagved. Så jeg ender med at tage et nødspor ud over de her dobbelt optrukne striber, og få bremset godt ned, og for så set den her kære BMW-ejer, for at smadre sin totalt nye BMW. Fordi en eller anden klaphat ikke tjekker sin spejl, ikke bliver i sin vognbane, og ikke fletter sammen. Så var det lige en helt ny BMW, og den anden var en af de der Citroën med de der puder på siden. Altså, jeg ved ikke, om der skete noget med den, men man kan ikke ligefrem sige, at den går ind under en bilkabule. Det nægter jeg at tro. Men jeg er på vej hjem igen. Jeg skal hjem og holde noget pause. Det lyder helt fjollet, for jeg er næsten lige... Det er første tur, ikke også? Så det... Og der kommer lige en der med lang lys. Skal vi køre ud og give ham lang lys? Det gør vi lige. Så kører vi lige ud og give... Nej, det nåede vi ikke. Ej, hvor træls. Når du ikke lige, ikke også? Din høf. Glædelig jul og godt nyt hår. Jeg vil gerne lige have lov at sige, at det er helt fantastisk ved at køre sådan en juleaften. Der har du har vejene fuldstændig for dig selv. Fuldstændig. Jeg har ikke mødt noget køretøj endnu på min tur. Jo, jeg tror jeg har mødt 3 eller sådan et eller andet, og jeg har kørt omkring. Jeg har kørt 70 km indtil videre. Der er bare stille herude. Det er helt vildt. Det er bare fedt. Så jeg træls, det ikke er sommer, og man har en Bugatti, og man bare kan finde en stribe ned ad motorvejen, der bare lige, og så prøve at sparke den af, og så ser man ramme de 420. Det var fedt. Men det har vi ikke, så det... Dream on, boy. Dream on. Det må jeg så gøre. Sådan der, det var min kunde nummer 2. Og så kører vi igen. Jeg tog hjemmefra efter 2 timers pause. Og det er jo rart, når man har pause, hvis man har brug for det. Men det synes jeg egentlig ikke rigtig, jeg havde, fordi jeg ikke rigtig kørt noget. Men igen, i forhold til min køreviletid, så har jeg faktisk brug for det. Og det er så lidt en anden snak. Vi skal huske at holde styr på det her køreviletidsregler der.
dem lever vi jo, dem skal vi helst gerne leve højt efter. Vi vender lige kajakken her, håber på, uden at ramme nogen. Nå, vi skal trykke næste tur, for ellers så ved vi ikke rigtig, hvor vi skal hen. Det bliver lidt aktuelt, når man nu er chauffør og lever af det her. Du skal lige herover, så skal du lige den der, og den der, og den der. Så skal vi 168 kroner. Så tror jeg, vi skal en tur til Viborg. Vi tager lige en tur til Viborg. Vi skal lige plotte GPS'en, eller på GPS'en, hvor vi skal hen. Den hedder 88. Nej, ikke 80. Nej, sagde jeg lige. Jeg sagde 88 50. Og jeg har indtil videre kun hentet kørestol i dag. Så jeg ved ikke, hvad ham, der kørte mit vognløb i morges, hvad han hentede. Og vi skal være fremme 22.07. Den er blevet lovet til 22.05. Der kommer lige en adresse her. Og den her... Sådan, så ruller vi. Men vi er ude at køre, og jeg kører ind til klokken 12 i aften. Og så skulle jeg gerne på et eller andet tidspunkt deromkring blive færdig. Så må vi se, om det stemmer overens. Men der er knæ med koldt, og der er esbrudt med glat, og jeg har været ved at glide en enkelt gang. Men der havde jeg så ikke nogen i. Jeg ved ikke hvorfor, men altid når man kommer hjemmefra, også selv man har siddet og holdt pause, så sørger de for, at man kommer bagefter i tid. Jeg forstår det simpelthen ikke. Så man stresser lidt ud af døren, og stresser afsted og sådan noget der, og så kommer man frem, så finder man sig ud af, at med afleveringen, der har du så 20 minutter ekstra. Ja. Nu kan jeg så se her, hvis tingene lige holder stik, så siger den 21.56 herover og 22.07 over på den anden. Så må vi se, om det holder stik. Nå, mod Viborg. Afsted. Sådan der, det var simpelthen to kunder på én gang. Og den ene, hun var hun 90 eller sådan et eller andet, og hun brugte sig helt vildt over. Hun havde ingen hørelse, men det var første gang, hun kom hjem, at hun brugte sig, fordi hun synes, hun var langt omkring. Og det kan jeg udmærket godt forstå, at det tager lang tid, om hun kom hjem. Men når man ikke er alene i køretøj og skal hentes op og samles op, altså jeg har 12 pladser i køretøj plus 2 kørestole. Og hvis jeg kan få flere mennesker ombord, så vil jeg hellere gøre det, og så tjene flere penge på samme tur. Og det vil så sige, så er der altså nogen, der kommer senere hjem. Det er selvfølgelig træls, og det er øv, men det er ikke noget, jeg bestemmer. Så man kan ikke lægge lorten over på mig. Det er noget, dem inden fra kørselsafdelingen, kørselskontoret, de bestemmer. Hvem der skal pakke sammen, og hvem der skal køre hvad, hvor, hvorfor. Så det er selvfølgelig virkelig træls, hvis man forventer, at det her er en direkte tur. Men man kan godt købe den, man kan godt bestille den, og det kan også godt fås. Men hvis det ikke er det, du bestiller, og ikke det, du betaler for, så er det ikke det, du får. Klokken er 3 minutter over 12. 3 minutter over 0. Jeg sad lige og overvejede, hvordan jeg skulle sige det. Den er 003, og jeg er på vej hjemme. Jeg lukker først klokken 3, så jeg kan ikke gå i seng, og jeg kan ikke tage en fyraftensbajer, og jeg kan ikke... Jeg drikker heller ikke bajer, men mokai, det var sådan set det, jeg tænkte. Og så har jeg så fundet ud af, at der er den her alkohollov, eller et eller andet. Mellem 22 og 05, der sælger de ikke alkohol længere på tankstationer. Hvad nu det for noget? Sådan noget pølse? Jeg havde faktisk håbet på, at jeg kunne nappe en fyraften til et eller andet inde på en tankstation. Men det kan jeg så åbenbart heller ikke. Jeg tænkte, fejre julen med mig selv, det kunne jeg lige gøre i en eller anden forstand. Nej, kan ikke lade sig gøre. Fysisk muligt. Nej, der er lukket. Så. Og det sagde jeg selvfølgelig ikke højt, det der. Jo, det gør. Så er noget. Så er noget tis, tror jeg. Det er bare at sige tis. Det er en tis. Yes. Så jeg er på vej hjemme her. Så må jeg se, om der kommer mere. Jeg ved ikke. Klokken er lige nu. Sådan der. Det var klokken, den er lige nu her. Mit vognløb, det lukkede klokken 3 i nat. Så der kom ikke mere til mig. Så jeg vil bare sige glædelig jul. Og tak, fordi du gad at kigge ind på min kanal. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og glædelig jul.